hjertes fængsel og lige ud mod kærlighed, hvor det eneste vi vil er at få den rigtigt og være med rigtig med, ikke bare med på en kigger. Al den snak, al den fake, der bare stjæler minutterne væk. Alt det pis og papir, som vi får, som vi giver, og som vi tit går rundt og siger om kærlighed, når det eneste vi vil er at få den rigtigt og være med rigtig med, ikke bare med på en kigger. Lykkelige forstadsboere og deres lykkelige mænd går hver for sig så lange ture, taler lidt med hunden, der så taler lidt med dem. Første kys, første lyst, første kram, første hånd på dit bryst, første våde drøm af længsel, første skridt ud af dit hjertes fængsel, og lige ud mod kærlighed, hvor det eneste vi vil er at få den rigtigt og være med rigtig med, ikke bare med på en kigger. Være med rigtig med, ikke bare med på en kigger. Med på en kigger. Med på en kigger. Med på en kigger. Ja, det er Claus Pedersen, Sunset Fashion. Goddag. Claus, prøv lige at høre det lige meget. Ja, Hvor er du henne? Lone, jeg ser sgu lige midt i et kundemøde, så du bliver sgu nødt til at gå et kort, du. Ja, Claus, prøv lige at høre her. Det er bare lige fordi, jeg vil høre, fordi du lovede, du ville sørge for at købe de der nye knæer til viskestykkerne. Bare lige høre, om du havde fået gjort det. Nej, men ved du hvad, jeg skulle lige gå ud af butikken, du. De havde sgu ikke flere låne af knæerne der. De var filmet godt nok i restordre. Claus, prøv lige at høre her. Tror du godt, jeg kan høre, at du sidder i din bil, og hvordan kan du så samtidig være til kundemøde, og så samtidig lige være gået ud af butikken? Ja, undskyld, men jeg spørger bare. Ja, ved du hvad, knæerne der, ikke? De får dem sgu igen, men der går nok lige en uge, Lone, ikke? En uge? Det kan vi sgu da ikke gå og vente på, mand. Vi kan da risikere at få gæster inden. Hvad fanden skulle det da være? Hvad sagde du? Ikke noget, Lone, ikke noget, nej. Prøv lige at høre. Claus, hvis du kommer hjem før mig, så sørg lige for, at der er støvsug i hele hytten. Ja, hej. Ja.
Hvad nu det der med, at vi så pludselig skal have en ny sofa, var Lone? Claus, prøv lige at høre her. Altså, vi har diskuteret det en gang, og du sagde selv, at det var i år. Jamen, hvad skulle jeg købe alle de tæpper og smide over den her, for alle de hvide tæpper der, var? Det var sgu da for at prøve at redde den, bare lige første ombæring, ikke? Men se, skulle det ske godt i den, vi har, Lone. Altså, Claus, nu har vi prøvet at have træk til rens, det hjælper lige fedt. Og det var fordi dem der på København, at de skulle spille det der rødvin i. Jamen, hvad skulle jeg købe de tæpper for? Var 4 tæpper, Lone. Var? Vi kan da bare bruge dem op i sommerhuset, så. Ja, vi skal aldrig op i det sommerhus alligevel. Nå, men så selv det sommerhus, hvis du er fuldstændig umulig at argumentere med. Nå, ja. Vi fik, det skulle indrettes, så vi fik klinker og kakler. Du fik gaskomfur til 30.000, vi aldrig lavet. Nå, men så selv. Jeg vil have den lejlighed på Mallorca. Lejlighed på Mallorca? Ja, altså, jeg kunne tage dig ned, du kunne komme, vi kunne være der for uger om året, og jeg kunne få sol, og vi kunne hygge os. Hygge os? Men nu op, Claus, det var bare lige meget så. Jamen, du har jo ild i røven, Lone. Lige så snart du er færdig med noget, så skal et partout laves om. Jamen, kan vi da for fanden ikke bare sætte sådan en sofa? Ja, men du var enig om, at vi skulle sætte på sofa i dag. Og ved du hvad, du får så noget med noget bomuldsbetræk, som du bare lige kan putte ind på 40 grader, så kan du vaske. Jamen, kan du da aldrig slappe af, kvinde? Hvad skal vi have alt det lort for? Og hvad var det så lige pludselig galt med de der klinker ude på bageværelset? Nu er vi fandme lige pillet de gamle op og fået lagt gulvvarmen op, fordi lort det gik i stykker. Claus, prøv lige at høre her. Det er jo ikke dig, der skal gå og gøre ren, vel? De er fuldstændig umulige at gå og skure på. Ja, men det er jo til gengæld dig, der skulle have de der ski-base-kakler der. Og ved du hvad? De er også så glat, så du kan falde og brække ben, når du tager bag. Ja, giv du havde gjort det. Du er simpelthen bare så negativ hele tiden. Jamen, Lone, hvad er det sådan lige præcis, du har i kikkerten? Hvad er det for noget? Hvad? Jeg vil bare gerne gøre det færdigt herhjemme. Altså, nu har vi bygget den udstue, og hvis du vil have den udstue, så er du også nødt til at indrette den ordentligt. Jeg har fandme aldrig bedt om en udstue. Jeg har aldrig bedt om en udstue, Lone. Aldrig. Jamen, du kærer dig røven ud af bukserne, kvinde. Kan du for fanden ikke bare gå til lampeskærmsyning eller hundetræning, var? Jeg vil bare gerne have en stol at sætte i. Nå, jamen så kan du først have en otiumstol, så kan du sætte den, hvor du gerne vil have en resten af dit liv. Ja, fint for mig, du. Hold nu op, Claus. Altså, man lever der kun én gang. Det er da noget med at prøve lidt, ikke? Jo. Jeg ved og godt, Lone, vi er pisket til at følge med. Det er jo trenden, det. Ja, og hvis du vil være med fremme, hvor der foregår, så er du nødt til at indrette dig efter tidens boligtendenser. Og ved du hvad? De der liftgardiner, der bare sådan lige kan køre op og ned, de er simpelthen bare så pæne. De koster ikke andet end 130 kroner, det kan du for fanden ofre på mig. Hvor har du nu set liftgardiner til 130 kroner hen af? Ude i IKEA. IKEA? Jamen, det går et stykke bare, du glor på. Det gør det ikke, Claus. Det er en gammel skrøn. Altså, ved du hvad, de får et lavt ude i Østen, de får et lavt skibilligt, men det holder. Godt. Det var så liftgardiner. Nej, nu ved jeg godt, jeg springer i. Det her, det er sådan noget helt andet. Men hvad, du kan så have de liftgardiner hen i firmaet. Jeg skal fandme ikke have liftgardiner i mit firma. Folk, de vil jo tro, jeg er bøsse. Hvad vil du så have? Jeg vil bare gerne have fred, Lone. Det er, hvad jeg vil have, du. Nå, det kan du altså ikke få, så længe du er sammen med mig. Men så skulle du måske tage at overveje og skifte mig ud. Men det er måske godt, det du går og lægger kakkelovnen til, hva'? Nu skal du ikke give mig nogen gode idéer. Du er slet ikke selv klar over, hvordan du bare går rundt og har et som blommen i det. Jamen, kan du da for fanden ikke bare være glad for det, vi har, Lone, hva'?
Ting, de behøver da ikke at være sådan, som de altid har været. Altså, du er da for eksempel heller ikke sådan, som du altid har været. For du var da i hvert fald ikke så sur, dengang jeg mødte dig i hvert fald. Nej, du havde jo en anden stemme dengang. Kan vi prøve at snakke ordentligt sammen nu? Eller kan vi ikke? Jo. Hvad er det så lige, du gerne vil have fra mine elskede? Jeg vil for eksempel gerne have, at vi kunne gå ud og handle sammen en lørdag formiddag, uden at komme op og skændes hver gang vi går ind i en forretning. Det skal jo altid koste en bondegård. Ved du hvad, du behøver ikke engang at gå til en bondegård, Claus. Du behøver bare at gå ind i en osteforretning. Så vil du have Danbo, og jeg vil have Riberhus, eller så vil du have sådan noget Emmentaler. Nå. Hvornår har jeg så lige sidst fået lov til at købe Emmentaler, hva'? Nej, for du giver jo ikke af en, mand. Den ligger jo altid bare der for Horskår. Kan lide at gøre alting sammen. Det er det, der giver livet perspektiv. Og hjemmet, det vil altid være rammen om vort altomfattende tidsfordriv. Vi må have ting, flødefarvet mokkasin, ting, Gulvet helt i travertin. ting, ovnen den er bygget ind, Og ringen er af massiv platin. ting, birketræs reol på mål, ting, Køkkenet er helt i stål. og min ballisko har lædersål. Når man ser på livet som en gave, er den fyldt med ting, vi godt kan lide. Og selvom vores verden er af lave, tænker vi for alt, det er forbi. Og vi må have ting, vi kan lide at skifte stil. Ting, Nabohegn i flettet pil. ting, Weber store kuglegrill. Florlet gardin i hvid tekstil. Ting, logo nøglering i guld. Ting, pletten er i givet uld. Og min solseng, den har 4 hjul. Det er jo ret praktisk, ikke? Vores venner synes, vi bor moderne. Det tager vi som en kæmpe kompliment. Det bedste er det næsten helt kan fjerne. De tanker, som vi har om undergang. Man glemmer de ting, som at du har overbidet ting. At du er en doven skid. Ting, du har altid været frigid. Hvorfor skal du nu være perfid? Ting, sønnen han er kriminel. Ting, at du tit er menstruel. Claus, tror du egentlig i grunden ikke, at jeg godt er klar over, at du går på bordel, hva? Det har endt. Prøv nu lige at høre her. Du er nødt til at stoppe pipen ind. Ja, banken de siger, at vi har en kæmpe gæld. Vi kan sgu ikke fortsætte på den her møglåge. Det er det eneste, du prøver at sige til mig nu. Det er, at jeg så heller ikke får lov til at komme til Lassandsport i år. Lassandsport, så skal I se dernede på en skaldvulkanø og pukke rundt på en kondicykel i vores fælde. Men det vil der heller ikke være nogen skade til for dig, for du ved da i hvert fald godt, at det vil ikke ske noget ved, at du tager 5 kilo. Ja, det man siger, det er man selv nu. Jamen, jeg har det jo sådan, at jeg har det meget svært med min mor, simpelthen ikke kan forstå. Faktisk er en voksen kvinde. Min mor nægter simpelthen at fatte, at jeg ligesom er blevet 50, ikke? Hun tror stadig, at jeg er et lille barn. Hun kan ikke forstå, at jeg ligesom har mit eget liv. Jeg har mand og børn og en karriere. Jeg ved ikke, hvad hun tænker på. God aften, og
Tak. Jeg vil også bare gerne have lov til at sige tak. Og hvor er jeg bare glad for at kunne fortælle jer, at det er mig, der er Gladys. Og det er mig, som der er Stephanie. Og jeg er også bare glad. Tilsammen er vi altså Gladys and Stephanie. Kaktus. Hvis smilet er den korteste afstand mellem mennesker, så er sangen og musikken den smukkeste og rigeste måde at viderebringe følelser. Vi vil gerne have lov til at, og dedicere dette næste lille sangnummer til nogle af alle dem, som der har gjort livet lidt lettere. Og som også på en måde har gjort det muligt for Gladys and Stephanie at stå her i aften. For nu kommer der nemlig en sang om de gode gamle dage. En sang om den gang, hvor solen altid skinnede ude på landet. Hos bedstefar og bedstemor. 1, 2, 3, 4. På landet, der var livet fryd og gammel. Det gamle tag var lavet af asbest. Min søde bedstefars familie gjorde alting sammen. Dengang vidste man jo ikke, det hed incest. Man kunne gøre det uden gummi, hvis det bare var en nummi. Man kunne sparke sine børn, når man fik lyst. Man var fri for dumme quizzer, der var ingen Maria Hirser. Sodomi var bare alle tiders trøst. Jeg husker, hvad min bedstefar han sagde, når vi snakkede om de gode gamle dage. Iver kunne han nok gestalte, når han sad der og fortalte os om livet i de gode gamle dage. Dage hørte man aldrig kvinder klage, når man bad dem sådan at sutte lidt for sjov. Det blev ikke kaldt et smutter, når man kom på 2 minutter. De var glade for at dække ens behov. Alt det der med plastikpatter, det var også dybt godnatter. Det var helt i orden bare at være sig selv. Man kunne bare solarielure, der var ingen slankekur. Man behøvede ikke at ligne en model. Jeg husker, hvad min bedstefar han sagde, når vi snakkede om de gode gamle dage. Hiver kunne han nok gestalte, når han sad der og fortalte os om livet i de gode gamle dage. Og det var der ingen, der sådan blev ked af. Vildmåge var en skønner melodi. Man fik dejligt færre kaffe, man var tryg, når man skulle blaffe. Per Arnoldi, han var faber et geni. Der var ingen fremmede mennesker, måske lige en skide svensker. Det var nærmest som at være i paradis. Der var ingen kunstbevilling, der var ingen ligestilling. Der var fred, når far skulle læse sin avis. Man kan kun drømme om de gode gamle dage. Der er desværre ikke særlig meget tilbage. Der er ikke andet at gøre, end at se og genindføre alt det gode fra de gode gamle dage. Vi må have de gode gamle dage tilbage.
Hvorfor tror de altid, at bare fordi man er kvinde, så er man så stærk og kan klare det hele? Ligesom... Ja, vi har da også brug for nogle gange bare at blive puttet og blive holdt om. Og være svag. Har lov til at græde. Bare for at have lov til at føle sig som en lille pige, ikke? Jo. Altså, fordi jeg er blevet skilt, så skal jeg jo ikke ud og finde en kvinde, fordi jeg ikke kan finde ud af at være alene. Og det ved jeg, du forstår. Nej, er det da også. Jeg kan sagtens finde ud af at være alene. Jeg skal bare helst omgive mig med mennesker. Altså hele tiden. Nå ja, og kvinder. Og kvinder. Og det er der jo sådan set ikke noget galt i. Mænd er ikke skabt til at være alene. Nej, men jeg vil også sige, som du siger, jeg har ikke noget problem overhovedet med at være alene. Jeg vil bare gerne røre ved en kvinde. Ja. Dufte til en kvinde. Ja. Altså, se hendes kusse. Ja, og det er der ikke meget at bede om. Lars, jeg gjorde det, at jeg spurgte hende. Du ved, lige efter, at jeg havde elsket med hende. Er du klar til at sætte ord på nu? Altså, hvordan følte du det? Men følte du så ikke, at hun regredierede, altså trak sig ind i sig selv? Fuldstændig. Ja, du fik ikke noget svar? Nej, hun blev vred. Det har jeg også prøvet. Hun blev vred, Lars. Ja. Og det værste er, at jeg som mand lige har lært at sætte ord på, hvad det er, jeg godt vil have, ikke? Og det kan man kun være glad for. Ja, altså, vi skal sgu da ikke skamme os over, hvis vi har lyst til at se på en kusse. Eller få suttet pik. Ja, altså, vil du række mig peberet? Vil du sutte min pik? Ja, det hænger sammen. Nej, du. Hun græder, fordi hun aldrig har oplevet et begær, en udløsning, som sammen med mig, hvor hun glemte sig selv så meget, så hun græd. Og hun blev bange. Jamen, er det mig, der er noget galt med, Bent, hva'? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Jamen, jeg kan sgu ikke lade være med at spørge mig selv, hvorfor græder hun? Altså, hvorfor græder alle de kvinder, jeg er sammen med? Hvorfor græder de? Jeg kommer sgu i tvivl om mig selv. Nej, det må du ikke. Jamen, som mand, Bent. Lars, nej. For Guds skyld, det må du ikke. Du, Lars, må ikke komme i tvivl om dig selv som mand. Jamen, er jeg for åben, hva'? Lars. Ja. Nej. Du, Lars, har turet sige ja til nærvær. Du har sagt, ja tak, nærvær. Nå jo, men hvorfor græder de? Jamen, jeg var sgu nødt til at spørge den sidste lige ud, du ved. Jeg sagde til hende, prøv lige at høre, skat. Jeg skulle ikke lige huske, hvad hun hed, men det var også prøv lige at høre, skat. Altså, græder du, fordi du simpelthen kom for meget? Lars, du kan lide at læse Dameblad. Ja, altså, jeg indrømmer sgu da også over for andre, men jeg kan da godt læse et dameblad, herregud. Fordi du kan lide at se på en smuk krop i noget smukt tøj. Jeg kan sgu da godt interessere mig for en kjole, nogle sko, og så også de tanker, du kommer til at forstå om kvinder, når du læser et dameblad, ikke? Jamen, er det så mig, der er noget galt med, Bent, hva'? Lars, hvad har du gang i? Nu er du igen derhenne, hvor du er ved at tage rollen på dig som vicevært i angstens rum. Jeg er blevet forskrækket over mig selv. Jeg har opdaget, at jeg i mig selv også har et pornografisk rum. Nå, okay.
Altså, ser du film inde i det der rum der? Nej, jo, altså, indre. Men jeg har ikke vidst, hvordan jeg skulle bearbejde det. Men det er en dyb del af mig, som jeg er nødt til at forholde mig til, når jeg får det sådan med en kvinde, som jeg har haft det masser af gange, ikke? At jeg vil sige til hende, jeg vil køre den af mellem patterne på dig. Nå, ja, sådan noget pornoagtigt der. Ja. Lars, det vil jeg have lov til at sige. Ja, men der tror jeg sgu alligevel, du skal passe på, Bent. Og fordi, altså, ved du hvad, kvinder, de er sgu ikke klar til at deale med den der luder Madonna-rolle i sig selv, du, det er det ikke. Jeg mener, jeg har jo kunnet snakke bukserne af dem i årevis, altså. Nå, ja, jo, men kvinder er jo ludere. Ikke? Altså, vi er ludere. Altså, når der står en kvinde, hvad der har gjort i rigtig mange gange, som simpelthen bare må have min krop. Jeg er sgu ikke klar til det, Bent. Jeg er sgu ikke klar til at deale med den der pornografiske del i mig selv, du. Og føle mig som en prostitueret trækkerdreng, simpelthen. Jamen, hun skal jo heller ikke på den måde gå ind og misbruge din seksualitet. Nej. Og min formåen. Fordi du er i harmoni med dine egne følelser og med din seksualitet. Nej, den skal ikke misbruges. Det skal den ikke. Men det er der ikke mange kvinder, der forstår. Nej, det er der heller ikke mange mænd, der forstår, Bent. Det er der faktisk ingen mennesker, der forstår.
Ja, det er ikke for at prale, men det er Arne her. Nej, det er Roland, det er bare lige, du... Jeg vil bare lige sige til dig, at du... Jeg kommer sgu ikke ned og bowler i aften, du. Nej, Arne-drengen har sgu fået K på. Ja, rolig nu, Roland, rolig. Selvfølgelig har hun da 2 store gode uddannelser, det er sgu da klart. Jeg har nogensinde gået efter de første og de mindste, hva' Roland? Roland, prøv lige at vente et øjeblik, det var bare lige fordi... Nej, det var bare lige fordi, der kom lige en K ind. Jeg skal bare lige se om... Nej, det er ikke hende. Nej, det er det ikke. Nej, hendes uddannelser, de er sgu ikke store nok, du. Hvad for en lyd? Nå, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, det var en, der nøs, men jeg håber satme ikke, det var kokken, du. Nå, men vi snakkes, gamle jæser, ikke? Ja, du må have det. Farvaller. Nå, ja. Det er sgu da godt, man har et glas med Martin i. Martini? Der er jo nok sådan lidt mere af en Bailey-pige. Undskyld, Bailey-pige. Ja, nej, det er min veninde Bettina. Hun bor lige nede ved kirken, altså kom ned fra Sjælsvingen. Du ved, Sjælsangen. Nå, det er jo lige mig, det er mig, der sluger. Nej, hun påstår jo, at undertegne her bare er sådan en hel hund efter Bailey. Nej, det er forfærdeligt. Jo, det er forfærdeligt. Nej, at når jeg gør... Nej, og vi har spilkning af os. Se, nu skal du se, ven. Sådan. Ui, ja, det er det. Jamen, det... Sikke en entré. Jamen, det kan ske for enhver, ja. Det er helt i orden, alt for let. Spøj til sige. Det er så måske kaptajnen, formoder jeg. Ja, månefisken her, ja. Alias Naomi Nielsen. God aften. Dag. Ja. Arne Agerknæp her. Så, ja. Ja da. Men vi må nok hellere sætte os, så. Det er denne vej her. Ja, hvordan er det, man plejer at sige? Slå røveren i taget. Ja. Ja, men man bliver da i hvert fald nok ikke større af at stå op.
Hvad siger du til en 69'er? Nå, det var sandt for dyn lige på og hårdt, hva'? Ja, det må jeg jo så indrømme. Det har jeg så kun prøvet en enkelt gang, og det var jeg ikke specielt pjattet med da. Nå, det er helt i orden. Jeg er heller ikke selv så vild med broccoli, så det gør noget, så. Nå. Jeg tror... Men vi finder da sagtens ud af noget andet, tror du ikke? Nu skyder jeg sådan lige, du ved, fra hoften, ikke? Sådan en 68 og en lille rap-rej-cocktail, var det noget? Hva? Ja, så bliver jeg nok lige nødt til at slå håndbremsen i her, fordi, ved du hvad? Ja, sandt at sige, så har jeg en forfærdelig nikkelallergi, og lige præcis skalddyren har jo en meget kedelig tendens til at gå ind og lave en skrækken i forbindelse med lige præcis... Ja. Men vent nu der lige en postgang her, ven, for der er der også så nu... Rollmopser. Ja, det er der også. Ja, det vil ikke. Men der er nu også en nummer 34 der, hva'? Jo, ja, det er der sørme også, ja. Sådan en 34 var det her, ja. Skal vi sige sådan en, to, så? Skal vi ikke bare sige sådan en, to, så? Ja. Ja, nu er jeg jo forresten ret god til at lave mad selv. Javel, så. Ja. Jeg er blandt andet kendt for min gode æggekage. Hold da ferie. Sådan æggekage. Ja. Jamen, det er bil med spilmor, bare sådan lige så. Sådan æggekage. Så jeg synes godt, at jeg lige kan røbe over for dig, at jeg bruger kapers. Og det synes folk, det er sådan lidt underligt. Ja, men det er der også bare men det er så til gengæld kun lige indtil de har smagt det. Og så er det jo sket noget, fordi nu knytter der sig nemlig en ret sjov historie til det. Ja. Ja, det var til det der med kapers, ikke? Altså lige, hvorfor jeg bruger kapers, ikke også? Det... Ej, det knytter der så bare sådan en rigtig sjov historie til. Jeg kan jo sjovt nok også imitere fugle. Fugle? Hold bare op. Hvad var det så for en bitte fyr? Det var bogfinken. Nu kommer der en her, du nok også måske vil finde interessant, ikke?
Hold fast, det var sjældent, hva'? Nej, men jeg skal sige dig, der er noget, jeg går lidt og bakser med her, fordi jeg skal sige dig, jeg har et lidt anstrengt forhold til fugle. Jeg faktisk til fjerkræ i det hele taget. Fordi jeg forsøger faktisk stadigvæk, det er lidt privat, ikke om, jeg forsøger stadigvæk at bearbejde det faktum, at vi i mit barndomshjem havde en meget aggressiv undulat, der simpelthen gik direkte efter struben. Det var ellers ikke en helt almindelig fætter, den der, jeg lige havde fat i før. Okay. Men Jeg tror, man kan sige, at det nok sådan mere har været mennesker, der har været mit område, hvis man kan sige det på den facon der, hvor jeg så... ja. Nej. Jo. Jeg siger det lige ud. Nu skal du ikke sidde der og gå hen og blive nervøs. Nå, nej. For jeg synes på en eller anden måde, jeg føler, at jeg kan sige det til dig, men for mit tilfælde er jeg nået til et sted i mit liv, hvor jeg godt kan sige, at jeg har løbet hornene af mig. Nej, der tror jeg godt, man kan sige, der har jeg nok mere været i en arbejde med min egen personlige udvikling, og med mennesker i det hele taget på en... Jeg vil også nødig sidde her og være noget skuffejern, ikke også? Fordi jeg kan da lige fortælle dig, at lidt horn har man jo altid tilbage. Altså første gang, du prøver. Ja. 34'eren der, har du så prøvet den før så, eller er det... Nummer 34 her, nej, Romeo-salaten der. Ja. Nej, det har jeg faktisk ikke. Det har jeg faktisk ikke prøvet, den Romeo-salat. Det bliver i hvert fald knaldspændende da. Ja, det vil jeg også sige helt. Altså, det glæder jeg mig i hvert fald til, den Romeo-salat der. Det kunne være, at jeg måske lige skulle prøve at være en lille gentleman her og gå ud og få fat i en opvarter. Ja, vil du lige tage den der? Ja. Ja. Det var 2 Romeo-salater. 2 Romeo-salater, ikke? Ja, tilbage lige omelet. Romeo-salat. Romeo. Hvorfor er du Romeo? Fornægt din far og forkast det navn, du bærer. Og vil du ikke spærre, så du er min, så er jeg ikke mere end Capulet. Skal jeg nu høre mere eller tale? Romeo, bortkast dit navn. Og for dit navn, som ikke er en del af dig, tag mig. Jeg tager dig på dit ord. Kald du mig din, så vil jeg døbes om. Fra nu af er jeg aldrig Romeo. Hvem er du så, som skjult i natten trænger dig ind i mine hemmelige tanker? På elskovsvinger fløj jeg over muren. Stenmure holder ikke elskov ude. For hvad elskov kan, tør dristig elskov prøve.
Og selv din slægt kan ikke standse mig. Men bort med omsvøb. Elsker du mig da? Jeg sværger ved den lykkelige måne. Nej, månen må du ikke sværge ved. Den skifter jo hver måned i sit løb. Din elsker må da ikke skifte sådan. Hvad skal jeg sværge ved? Ved ingenting. Jo, sværg da ved dit eget kære væsen. For det er det gudebillede, jeg tilbeder. Så vil jeg tro dig. Ja, så sandt mit hjerte. Nej, ikke sværge. Nu godnat, min kære. Så går du bort, giver mig slet ingenting. Hvilken gave kan jeg give i nat? Don't you blame it?
kiste der, det er altså en af de billige. Det er skrabemodellen. Jeg tror, det er skrabmodellen. Og Olav, han havde endda utryggeligt bedt om den i E3 med beslag der sidste vinter, hvor han begyndte at få et skidt. Så kunne I så ikke ofre de beslag på ham alligevel? Den er jo uden beslag. Uden beslag. Uden beslag. Tror du, han skal brændes eller i jorden? Nej, nej da. Hellere brændes end at blive et oppe over om da. Det siger jeg jo, da hellere fuldes af i en fart. Janni, hun har jo så været rundt ved 3 forskellige B-mænd for at indhente tilbud. Så nappede hun så den billigst. Hun spurgte, hvis der hun i købet, om hun kunne få et sort. Det kommer til at svige til hende selv, når hun skal bære kisten ud med de der rephåndtag. Ja. For Olav, han havde jo taget så forfærdeligt på med al den vand i kroppen, ven. Ja, men det er jo alt den medicin. Den går ind og samler så meget væske, ikke? Han var jo deroppe en fejlmedicineret. Det vidste jeg da ikke. Og jo fuldstændig fejldoseret, ven. Det vidste jeg da ikke. Han var jo svulmet opad. Jamen hvad så? Havde han så svulmet ned igen så? Ja, nej, for de fik ham jo så vanddrevet. Ja. De fik ham vappet fra vandet. Ja, ej, de fik ham simpelthen tappet af for alt det væske. De fik ham simpelthen drænet. Ja. Det gik jo ud over håndlægen. Når vi sad der og spillede kort, ikke? Så drættede korten simpelthen bare lige ud af hånden på ham. Det var jo alt det væske. Modtage Herrens velsignelse. Det er noget underligt noget at tage hende, den kvindelige præst, når nu de ved, at han ikke vil have det. Han ville ikke have det. Han ville ikke have det. Han ville ikke have det. Han kunne ikke tage hende. Han var så angst for, at hun var lesbisk. Det er hun også. Det er hun da. Jamen, der er der ingen, der har så en dyb stemme, som der ikke er lesbisk. Og så tænk en gang, jo. Så har hun så gået sådan en lang studium igennem. Så kan hun så ikke engang tale sådan rum op. Nej, og ved du hvad, når man så tænker på alle de ældre mennesker, der sidder sådan en dag som i dag, så er de så ikke engang gået ind og slået den der teleslynge til. Ja, og der er trods alt de ældre mennesker, der bruger kirken. Jeg mener, vi andre, vi kunne ikke drømme om at sætte vores ben der. Nej, det kunne vi da ikke. Det kunne vi da ikke. Ja, nu ikke andet end til jul, ikke? Ja. Ja, når man alligevel skal have den der time til at gå. Ja. Nej, der skal man ligesom have et gjort, ikke? Og ja, nej, ja, det synes jeg, man synes. Ja. Nej. Prøv at se Svend P. Så sidder han helt oppe på familierækken. Det gør man da ikke. Det er da bare, fordi han ikke giver at sidde nede bag. De 2 første rækker, de er der til familien, det ved man da. Ja, og så trækker man ellers pænt ned af. Så trækker man så ellers pænt ned af. Selvom man gerne vil se. Man sidder der i hvert fald ikke helt op og ånder på min nakken. Hvad der foregår. Lene, hun var så kommet hjem fra Australien. Hun ville så gerne sige farvel til sin far. Ja. Så havde hun sagt. Jamen, der var han død. Stendød. Hun nåede det ikke, nej. Janni, hans nye kone, havde ikke vildt ofre de penge. Det kostede at få lavet det setup op ved B-manden. Lige at få Olav lagt frem, så hun kunne komme ind, og der kunne blive tændt et lys. Han kunne ikke blive liggende frem. Hun havde ikke vildt offret på B-manden.
Det tager immer væk en times 10 eller 2. Han skal jo have en 200-250 i timen. Ja, men han skal da også tjene. Ja. Hvad kan det så have stået i? Altså bare rundt regnen, sådan slag på tasken? Altså med lys? Hvad tror du, hvad er vi oppe? Lys, blomster, bemand, hele Bolesjansen. Ja, en tusse. Nej. 600-700, hvad ved jeg? Det kunne du ikke blive tale om, nej. Og Lene, hun tilbød endda at betale halvdelen af egen lomme. Men der var ingen pardons. Lovet, det var klappet i. Det blev så lige klappet i for snuden af hende. Ja. Lene, hun fik ikke sagt pænt farvel til sin far. Nej, nu apropos lov. Ja. Ved du hvad? Vi lavede ellers med efter den der opskriftsbog. Hvad filen er det der, han her? Kom nu, ham fra TV. Kom nu med det skæhår, ternet hår, spilkant, halløj. Ja, det er ham der grillspillekanten fra linje 60 af. Ja, lige præcis. Nej, ved du hvad? Vi lavede sådan, det var simpelthen en tosset opskrift. Det var noget med, altså en øldåst, og så ligesom bliver kværnet op i enden på en kylling, ikke? Ja. Den lavede vi også engang. Vi blev så dårlige af. Ja. Nej, det var det, jeg skulle til at sige til dig. Du må aldrig lave med efter den opskriftsbog. Henning, han sagde på Luxikum hele dagen i går. Først den ene vej, så den anden vej, så den ene vej. Hvem tror du, der skal arve det hele? Ja, det må du da nok spørge om. Ja, der bliver der et hundeslagsmål. Ja, de vil jo alle sammen have tranke bare stillet, så det er der næsten også synd og del, der i hvert fald. Ja. Der kan da højst blive 1,5 tallerken til hver, så. Nej, særen, de når vel knap nok at blive kolde, før man sætter her igen, ven. Ja, Svend P., han ser da i hvert fald ud, som om han står med et halvt ben i den ene grav, da. Ja, det kommer da ikke til at være længe med ham, der. Det gør det ikke. Det gør det ikke. Tager du med til gravøl bagefter? Ude på Løbes Lyst derude. Der er noget kaffe og brød. Ja, nej, altså kun hvis vi kan finde en parkeringsplads derude, fordi nu har de lavet om derude, og sidst vi var derude, jeg kan altså godt sige at det var fuldstændig umuligt, og den kage, vi fik derude, det var ordentligt uforskammet for, hvad man kan forestille sig at servere for nogen. Det var forfærdeligt. Kan jeg høre her? Ja. Vi behøver sådan set ikke at rende med helt ud til graven. Vi kører da bare direkte derude. Så kan vi nemlig få en ordentlig plads. Vi kører bare lige ud og ser, hvad der sker derude. Vi gør det jo for børnenes skyld. Ja. For at vise dem noget respekt, ikke? Og ja. Det er jo ligesom det, der handler om. Nu om stunder, det er... Det er det mindste, man kan gøre. Og vise afdøde. Lidt respekt. Lidt omtanke. Ja. Skat? Ja? Jeg laver mad i aften. Det lyder da skønt, elskede. Så kan du tage opvasken. Ja? I clean up dirty kitchen now.
I clean now. I come beer now. You go toilet now. I bring paper now. You sex now. Me give blowjob now. Me wash dirty underwear. You want hit me now? I bring up children now. You got friends now? I go room now. I shut the fuck up now. Ensomhed total, og din dagligdag banal. Søger du den ægte kærlighed? Tegner i dit indre sig tanken om en anden vej, om at nå den åndelige fred. Hare Krishna, Buddha Gi, Kama Sutra, indeni. Prøv at tage mystikken ind, plant et chakra i dit sind. Aura er et helligt fænomen. Sig dit mantra, giv dig hen. Sai Baba er din ven. Og tag så en tur til Indien. Lad det flyde med kosmisk energi. Lad det strømme, så vi alle bliver fri. Og være åbne for guddommelige tegn. Lad din lille psykologi vise vej. Farvehealing er terapi. Finde din indre energi. Yoga, toga, Buddha og numerologi. Spiritisme og profeti. Yoga, toga, pyramidekræfter stærkere end du og jeg. Clairvoyance kan du gøre selv en levevej. Smid din triste hverdagsham, kaste mærke og ashram. Vil forny din aura stråle glans. Og din lille vis, safran til basmati ris, lokker kroppen til for en lysdans. Hare Krishna, Buddha Gi, Kama Sutra, indeni. Bombes måne giver dig svar på et karmisk seminar. Slå så lige et smut om Taj Mahal. Køb dig et pasmina-sjal og en lille plastsandal, og så er forvandlingen total. Lad det flyde med kosmisk energi. Lad det strømme, så vi alle bliver fri. Og være åbne for guddommelige tegn. Lad din lille psykologi vise vej. Good evening, Paris. Can we have your votes, please? Bonsoir, Copenhagen, and congratulations with a brilliant show. Oh, thank you. Voici les votes du jury français. Here are the votes of the French jury. Lundi, 12 points. India, 12 points. Ja, du bliver nødt til at ringe tilbage. Jeg går Ja, for det er dem, der har den kampagne, ikke? ikke? Det er sgu ikke os, du. Nej, det er godt. Hej, Det er skat. godt. Hej. Vi slukker, ikke? Det er helt i orden, Godt. ikke?
Det ved jeg ikke. Skulle vi få nogle vand eller noget kaffe ind? Var det noget? Jeg har lige siddet og drukket så meget kaffe, kender du det? Skal vi ikke bare være enige om, vi ikke ryger herinde? Fint med mig. Ved du hvad, lad os bare gå lige til sagen, ikke? Ja. Fordi det, vi skal i dag, det er jo, at vi skal tage stilling til selve reklamefremstødet for det der mavereguleringsprodukt. Det er rigtigt. Ved du hvad, jeg har lavet en PowerPoint-præsentation til det der PBM-møde med kunden på torsdag. Jeg ved ikke, om du har... Det er da fint. Har du noget med, jeg kan se? Ja, jeg kan da lige prøve at ja. smække den op. Hvad var det, jeg lavede? Det var maveregulering. Der var den. Yes, godt. Altså, at det er simpelthen hele side 3, du ved, til den der apotekerbrochure. Herovre i venstre side kan forbrugeren let og elegant ligesom gå ind og tjekke, hvilken kategori hun hører under. En kort beskrivelse her, og herover simpelthen doseringen af det der produkt, ikke? Ja. Jamen altså umiddelbart synes jeg, det ser fint ud. Men altså jeg synes måske godt, man kunne gå ind og diskutere farveholdningen på den der lille brune 4. Ja, du har ret. Men du ved, altså vi har jo prøvet at holde det så neutralt, så hvad skal jeg sige, appetitligt som muligt. Du ved, lækkert layout på glittet papir. Altså simpelthen gå direkte efter lifestyle-segmentet simpelthen, ikke? Ja, men du har ret. Man behøver sikkert heller ikke at se madrester, vel? Jeg føler det ikke, du. Jeg føler det ikke. Ved du hvad? Omkring selve produktnavnet, der bliver jeg altså mere og mere sikker på, at vi skal kalde det for Puvital. Okay. Altså, du tænder ikke rigtigt på Perrilet. Jo, men altså, du ved ikke... Jeg kan ikke gøre for det. Jeg kan bare ligesom fornemme, at jeg kan lugte, at der vil være mere salg i sådan en gang Puvital. Ja, nej, men det har du selvfølgelig næse for. Ved du hvad, jeg giver den til Jonas, det er ham, der er grafiker på den, og så kan han lige gå den over en gang til, og så kan vi ellers tage den derfra. Skal vi ikke se det? Jo, ved du hvad, det er bare vigtigt, at han skal vide, at den skal til trykkeren nu nemlig. Ikke? Ja. Yes. Skal vi ikke sige det? Godt. Fint. Hvad med selve reklamefilmideen? Ja, ved du hvad? Ja. Det kan jeg for øvrigt fortælle dig, Ja. at kunden har ringet og har sagt go for reklamefilm med skuespillere. Nej, skide godt. Ej, hvor fedt. Ja. Ej, hvor godt. Og ved du hvad, der tror jeg altså, at hvis vi nu går ind og tager kendte skuespillere, så tror jeg altså meget, meget nemmere, at vi vil få selve sjælen i produktet frem. Ja, men det vil da glide meget, meget lettere ned, det vil det da. Ikke? Jo. Altså gå ind og tage et allerede eksisterende brand som Rejseholdet eller Nikolaj og Julie for eksempel. Ikke? Okay, altså nu er du lidt over i feel-good-genren, men Bille, en bier som instruktør? Du ved, der er allerede skabt en awareness i folks bevidsthed, ikke? Og så kan du gå ind og køre med på synergieffekt. Ja, du. Altså, jeg har jo selvfølgelig også været den igennem, ikke? Prøv lige at følge mig her. Altså, kunne man gå ind og lave... Altså, en familie lidt eller den der, du ved, Toms reklamefamilie, altså, hvor man lader nogle kendte skuespillere gå ind i nogle vellignende dragter, og så simpelthen spille nogle af typerne her. Hvad tror du? Bummelummelummelummelum. Du er også lidt over i bananer i pyjamas-konceptet lige nu, ikke? Det er lidt naive for at gøre det mere spiseligt. Præcis. Er det fuldstændig out of context at tage navnen på spillere nu? Eller? Nej, det gør vi da. Lad os gøre det. Ja, det er okay, altså hvis vi nu vi går ud fra den der Toms reklamefamilie-idé, Ja, ikke? ja. Hvad siger du så? Tror du ikke, man skal lave en familie bestående udelukkende af de 3 øverste typer her? Altså 1'eren, 2'eren og 3'eren? Helt klart. Jamen altså, det er da oplagt, ikke også? Altså, fordi det er ligesom de 3, som taler mest til en, synes jeg, som man på en eller anden måde også kender bedst, ikke? Yes, plus det kan godt blive svært at lave kostume på 4'eren dernede, ikke? Ja. Yes. Altså, hvis vi nu går ud fra din idé der med, skal vi sige, rejseholdet. Nu skyder jeg fra hoften. Hvad siger du så til en IP på den knoldede deroppe? Snilt oplagt. Altså, jeg kan snilt se en IP på 1'eren, ikke? IP oplagt knoldet der, ikke? Ja. Og en Mads Mikkelsen på den lange, lettere for udagtige træer. Skidegod rolle. Eller du, hende der Ingrid Dahl på 2'eren. Hårdt pumpet. Yes, Ja. Ved du hvad, skulle jeg ikke bare bede Karsten lægge en opsend ind på dem? Jo, men ved du hvad, jeg tror bare, vi er nødt til at have et alternativ parat, ikke? Fordi der er jo altså ingen, der siger, at de hverken kan eller vil, vel? Nej, det har du selvfølgelig ret i. Okay. Nu er jeg lige fræk, ikke? Ja. Prøv lige at følge mig her. Altså, kunne man i stedet gå ind og kaste kendte studieværter? Altså, typ en Amin Jensen på den knoldede der? Au. Altså, synes du ikke næsten, at han bliver for stor? Ja. Altså, vil det ikke være lidt mere humant at tage en Jes Dorf?
Emilie Stoffin, eller en Aline Baum. Eller er hun for poppet? Er hun ikke lidt for glat? Jo. Nej, hvad siger du til en Pernille Ålund? Ja, nej, der tror jeg sgu alligevel, man skal passe på med at tage nogen, som folk i forvejen forbinder for meget med lort. Yes. Ved du hvad? Går vi ikke bare videre til Karsten? Er det ikke bare det, du? Ja. Det er da simpelthen det. Jeg skal lige have den her ned med den. Bum. Men ved du hvad? Jeg tror alligevel, vi er nødt til at have et alternativ, hvis nu ingen af dem her, vi har talt om, kan eller vil. Hvad fanden gør vi det så? er du ret i. Altså, hvis alt glipper, så har vi en plan C. Og er det ikke bare der, hvor vi altid kan gå ind og tage nogle komikere? Nå jo, men altså, det er så allersidste udvej komikere, ikke? Ja. Skal vi ikke sige det? Okay. Ja. Ved du hvad? Er du sød at stille mig igen til Karsten? Ja, så er jeg igen, ikke? Ja, det er godt. Fint. Og jeg vil så nået frem til top 10 på Radio Tarm. Her på 10. pladsen en gammel kending. Pas på den knaldbrune gummibåd. Direkte ind som en nyhed på 9. pladsen, der har vi Broen af Vorensæk. Og i denne uge finder vi på 8. pladsen ugens styrtdykker. Ned fra 3. pladsen, jeg drømmer om en brun jul. Og så har vi her på 7. pladsen op ad listen med 3. Jeg vil male dagen brun efter 6 uger på listen. Re-entry på plads nummer 6 på en brun bakketop. Den har været ude i kulden i 2 uger. Flyvende ind på 5. pladsen ligger 3 brune duer stadig lunt i svinget. Dejligt er den himmelbrun og sned sig ind på en lækker 4. plads. Nummer 3 her på listen er sidste uges boble. Du må gerne føre min brune flyverbord. Og hvem er så det, der krøller den af på 2. pladsen? Det gør Sørme. Vi maler byen brun. Og på 1. pladsen, på Radio Tarm Top 10, har vi for 6. uge i træk. Jeg vil have en brun ballon. Jeg er Kenny Badass Brun, din favoritvært på Radio Tarm. Jeg er tilbage i næste uge med et nyt countdown over ugens 10 mest brune sange lige nu. Hold dig munter. Jeg kan ikke holde ud. Nej, de er fandme varme, de kostymer, Kirsten. Jeg kan ikke holde ud, Søsse. Søsse, jeg kan ikke. Men det går skide Nej, godt. jeg synes, det er for varmt. Jeg kan ikke. Men til gengæld, hvad hedder en Bille der? Han er en røvgod instruktør, det skider jeg på. Men han er da meget bedre, end jeg troede. Han flyder bare helt naturligt frem, ikke? Og ved du, hvad jeg er vild med? Jeg er vild med, at han ikke presser en. Det er det? Ja. Jeg kan sgu mærke et eller andet sted på mit vand, det her, det bliver Toms familien go home. Det gør det ikke. Det gør det. Klar til optagelse. Søs og Kirsten til sættet. Nej. Styrer jeg, hvis... Ved du hvad, festen den er stoppet herfra. Ved du hvad? Jeg har gået rundt og været en lort i 4 timer uden pause, mand. Jeg kan sgu da ikke gå... Hvad tænker de om sådan noget pis? Ved du hvad, vi ringer til forbundet, det gør vi sgu da. Det må man da ikke så lovligt. Klar til optagelse. Søs og Kirsten til sættet. Nej, nu må de nej, de stopper bare helt ærligt. Ved du hvad, det finder jeg mig ikke i. Søsse, ja. vi går ikke ind lige nu. Vi tager den tid, vi vil have, ikke? Jo. Ved du hvad, de sidste replikker, må jeg lige rende dem igennem med mig? Nå, men altså, så tager vi bare derfra, hvor vi er kommet ud, så, ikke? Altså, vi kommer ud af plumsen. Ja, godt. Jeg prøver bare et eller andet nu. Prøv et eller andet. Okay, ja. Godt. Pluk. Ja. Au! Hvor har jeg ondt i knolden? Ja, puha. Det var sandelig også en ordentlig brager der, var. Du kan sagtens pølle. Du flyder altid bare ovenpå. Helt ærligt, Bruno. Hvor dybt kan man synke? Det er da fedt. Så kommer speaken. Altså, teksten er, hvad den er, ikke? Ja, men altså, speaken er den rivegal. Er der altid puvital. Ved du hvad, det her det bliver en one-taker. Gør det da, kom. Det bliver fedt. Ja, så slapper vi lige af. Vi har fandme en gang fået frokost. Helt ærligt, vi har lige bestilt, hvad det ikke. Husker du, da vi var unge og boede på den samme vej? Du var dreng, og jeg var pige, og sammen legede vi en dejlig leg. Nede i kælderen var der stille. Jeg husker døren, den blev låst.
For du ville gerne pille, og dette blev vor allerførste gang. Siden skiltes vore veje, du flyttede langt fra alfavej. Jeg savnede ofte dine baller, min tanke tit til dem forhen. Timer, dage, år og uger, de gik for langsomt uden dag. Vores leg blev blot til minder, jeg stadig mærker til længsel efter dig. Så en skønne dag forleden hørte jeg, du var tilbage. Og jeg mærkede forneden et frydefuldt og voldsomt behag. For ingen kan som du fortrylle med pisk og kæder om min hals. Og som du der kan forgylde, når tisset skyller min pladask. Sammen skal vi nu til byen og shoppe ind af legetøj. Gummitøj og hindstrakimser til vores gamle barndomsleg. Samlet ind i Altså, vi kraftstejl med lige får i sat, og så bliver det overskyet, mand. Nu er ævlet om, så slipper vi jo for at gå ud og bage. Og jeg giver sgu da heller ikke gå ud og bage, da. Hey John, vi skal huske, at vi skal have en ny gasflaske, ikke? Hvordan fanden kan vi da have brugt al den gas på så kort tid? Det er bare for ham der Hassan dernede til at bringe den op. Nej, kraftstejl med nej, du. Det tager han 6,5 ekstra for. Jamen, det nægter jeg simpelthen at betale. Jamen, den triumf under jeg ham ikke, du, så går jeg hellere selv. Nej. Vi plejer da ikke at betale ekstra for at få bragt ud, det hører der med. Ja, det er gjort, Lieber, det er gjort. Og dernede på pladsen dernede ved Marienlyst dernede, dog. Men efter ham her halal-idioten, han har overtaget, så skal han jo rave til sig i en uendelighed og ved enhver given lejlighed, dog. Ja, det er sgu ikke nok med det, at de skal have ting for æren. De skal fandme have ekstra for at bringe ud, jo. Kolonne, en kolonne! Das kostet doch so viel, ja? So viel Euro, ja? Nå. Så rejser de så endelig derovre, hva'? Skipølsetysker, det var sgu op på 10 dage. Alle skiunger, der rendte rundt her tit, så mand. Det var skigrimt at se på deres fortelt. Men nu har vi boet her, hvad? Halvanden måned i træk. Det skal de fandme da heller ikke komme anden stien her. Jeg tror, de er konge over det hele. Så vil jeg så bare sådan lige at sætte sit fortelt op til vores indkørsel, du. Vi var fandme der ved at falde i hans skib og duner. Ja.
Hvad så? Har vi flere smøger? Der er kun 22 stekser tilbage, så vi skal jo ned til ham der Abdullah-idioten igen, så. Hvad fanden er der for noget, dog? Så bestiller jeg 2 rundstykker dernede fra i går, ikke? Så kommer jeg hjem, så ligger der 2 horn. Jeg ved sgu da ikke, hvad han tænker på. Jeg skal da ikke bede om horn, mand. Hvad? Det er fordi, de ikke fatter en ski af, hvad man siger til dem. Det er stavgammel brød. Jeg vil kraftedeme have friske rundstykker, ikke? Det er alt det der hula-bulla-lulla-sprog der. Jeres halvtørre lort, mand. Ja, det kan de sgu sælge til de skiprøjser, dog. Jeg ved sgu da ikke, hvad det er for noget, Lieber. Vi er sgu da stamkunder, ikke? Men der må der være nogen fordel ved at være indfødt. Giv dem lige sporten. Jeg vil godt lige se, om leverkussen, de er rykket ned. Så. Ja. Nej. Nu sender de kraftsteg med det der linje 3 lort igen. Påske, pinse, jul, fastelavn, stor bededagsferie, efterårsferie, holder det ikke ud, mand. Nej. Men det kan du sgu lige så godt vente dig til, for det slipper vi sgu aldrig af med. Ej, hvor herre på lokum, mand. Ej. Johnsy! Johnsy, hvad skete der? Johnsy, hvad skete der, min egen? Hvad skete der? Hvor er du? Hvad skete der, min egen? Hvor er jeg? Jeg er her. Du er her. Hvad skete der, Johnsy? Hele mit venstre side. Hele venstre hjernehalvdel er lammet. Ej. Johnsy, kom op. Du må ikke krybe på venstre der. Nej. Prøv at trække vejret lige med ham. I ramte øje med attentat. Det var attentat. I kan godt glemme alt om at få den tilbage. Der er frit lejde. Ellers så ringer vi til hjemmeværnet. Satans unger. Nu holder I fandme den bold over ved jer selv. Hvor er det bære? Jeg er fuldstændig lammet. Hvad sæt dig roligt. Sådan. Du fandt mig sådan en basketball. Kom lige ind og dyller, mand. Ej. Sat, mand. Det var bare en bagebold, John. Man dyller en fandme. Så min egen. Du skulle lige være ærlig. Jeg sætter. Og sige mig en ting, min egen blomst, ikke? Ja. Hvor mange liter vand er det tilbage i vandtanken derinde? Fatter, jeg ved godt, hvad du fisker efter nu, altså, men prøv at høre her. Ja. Hvis du synes, du vil skamme dig til at tage en gang etagevask igen i dag, ja, så kan vi godt vente med at fylde på den der vanddunk til i morgen, ikke? Ja, så. Hvad for en etage skal jeg så tage? Når du spørger. Under etagen. Ej, jeg giver kraftstejl med heller ikke rende ned efter den der vandslange nede ved Hans og Randi, mand. De tror fandme, det er deres slange, ikke? Det er fordi, det ikke kan gå op for dem, der er andre mennesker på pladsen overhovedet. Nej. John, ja. Sig mig lige en ting. Hvorfor skal Hans og Randi altid have den vandslange liggende? Vi kan da lige så godt have den liggende. Vi har lige så meget ret til at have den vandslange liggende. Så er den måde, de kan komme valsen her på egentlig altid, mand, og drikke vores kaffe. Jeg skal da ikke bede om at få besøg. Jeg er her for at få fred, Lieber, ikke? Så kommer de her med deres kød, så den kan vimse rundt og ski over det hele, du. Den vækker mig fandme 4:00 i morges. Den glemte i 3 timer, du. Nej, du.
Folk, de skulle fandme prøve at have en hund, dog, før de anskaffede sig en. Se fandme bare her glaner du. De laver ikke andet end at glane. Nej. Så er den måde, Hans, han tror, han kan komme her og glo bold hver gang det er kamp, ikke også? Ja. De kan lige så godt selv tage at købe sig sådan en parabolsk receiver, ikke også? Ja. Men ved du, hvad de er, John? Nej. De skulle for nære. Gud, det er det? Nej. Så vil man hellere komme her og nasse på vores kaffe og vores el, men det er fandme lige før, man skal til entré. Ja. Nå, det skal nok ikke ødelægge mit gode humør. Altså, hvad skal vi have, Eliber? Vil ikke du give at gå i Netto? Ej, ved du hvad? Jeg giver fandme ikke gå i Netto, der er altid så mange idioter. Så vil du tage en dåse forloren skildpege. Så kan du vi vil koge et par æg og lægge i. Jo, men de der æg, er de ikke for gamle? Det skal være med det er kun et par dage over 10. Nej, det sagde du også, du med roven lipper. Nå. Ej, for fanden alt det fuglekvier, mand. Det kan sgu da tage liv, der er en værre, mand. Jeg ved sgu heller ikke, hvorfor de absolut lige skal sidde her med alt deres forpulede pippen. Jamen, det bliver sindssygt, den pippen der. Nå. Hvad dag er altså lige det er i dag, Lieber? Det er onsdag, John. Jeg har glædet mig hele ugen. Hvad så? Har du klemmeren på, skat? Ja, god har jeg da klemmeren på. Er det dig, der er hørmet? Ej, nu bliver jeg sgu ærgerlig, du. Nu skal de fandme til at grille over igen, du. Ej. Det er jo fandme da ikke nogen ski-indianerlejr, det her. Så skal man sætte i røg og damp i ens ferie, mand. Folk, de tænker fandme kun på sig selv, du. Høj. Jeg ved heller ikke, hvorfor det pludselig skal være så moderne at rende og grille i en uendelighed. Nej. Ej. Nu stopper de skib i kraft, drenge, eller? Satan. Hallo. Er Hans og Randi, er de kommet tilbage med de 2 æg, du lånte dem forleden? Hvad tror du selv, hva'? Goddag, mand, goddag. Jamen, hvad så med den pump, du lånte dem? Har du ikke fundet den tilbage? Vi kan godt kunne have de der ikke genaflevering tilbage, ikke? Ej, nu må de fandme da snart selv tage at investere i sådan en pump. Ja, så kan de sgu pumpe de skiluftmadrasser op med munden, du. Ja. Maria skal lige den der. Ja. Er det noget galt, min egen dum? Er det galt? John, jeg tror, du skal springe ind og tage den Batman-dragt på nu, ikke? Er klemmeren begyndt at virke? Det dunker, John, det dunker. Dunkert! Det dunker helt vildt. Ja. Og John, det er de bedste klemmer, vi nogensinde har haft. Jeg elsker dig, min egen.
Skal vi ikke bare ski hold på den der Batman-dagto? Kom, Liv, vi dingler op i klitten. Vi skal til at slutte og sige godnat, men før vi gør det, så har vi noget, vi godt lige vil sige til jer. Så der kommer et tidspunkt i enhver kvindes liv, hvor hun bliver nødt til at indse, at hun har skulle begået nogle fejltagelser og nogle ordentlige bummer. Og så er det nok godt at vide, at der er en derude med en stor, hertebred skulder og græd ud ved. For så er jeg mor der. Mor, når jeg nu skriver til dig, er der noget, jeg må sige. Og det kommer lige fra hjertet, at jeg er en slemmer pige. Jeg har drukket, jeg har sniffet, jeg har også røget tjal. Jeg har svigtet mine venner, jeg har lavet udenomsknald. Hvad det er forbi, er der noget, jeg må sige. Før det er forbi, må jeg bare sige, jeg er en slemmer pige. Jeg har drevet min mand til vanvid. Jeg har ødelagt hans liv. Jeg har løjet for mine unger. Jeg har været pattestiv. Jeg har lovet folk en masse. Jeg har aldrig holdt en skid. Jeg har kogt en uldensvætter, som om den var ganske hvid. Før det er forbi, er der noget, jeg må sige. Før det er forbi, må jeg bare sige, jeg er en slemmer pige. Gud så. Jeg er engang kommet til at tage 12 tomater ind i Netto i stedet for 10. Altså, du ved, dem der ting, 20'er. Jeg er også engang kommet til at lyve om min alder. Jeg stod sgu der og påstod, jeg var 22 år gammel. Og så var jeg så i virkeligheden 43 og 44. Jeg sagde også engang, at jeg var 1,84 høj, selvom jeg kan se, at jeg er en lille lort på 1,60. Vi er mennesker i en verden, hvor vi tænker på os selv. Sådan er det bare, hvor vi tænker på os selv. Må jeg bare sige
sørme længe i aften slukket. Der er røget mange sms'er ind. Tag mobiltelefonerne frem, kom. Tag dem op. Lad displayene lyse. Lad os være sammen om dette her øjeblik. Hvis I bare har en lighter, er det også okay. Må jeg bare sige. Noget, der ved det. Slemmer pige. Tak skal I have.